Jeps. Ja. Jeg havde lidt problemer sidste år, da jeg lakerede rorpinden her. Jeg gjorde den tyndere, og lige pludselig, da jeg havde den sat fast, så kunne vi ikke rigtig bevæge den sig godt. Så til Dortes ære, så er den her nu blevet så fleksibel, så vi kan køre den op og ned sådan meget enkelt.